incoming. There should be 900, mate. Well, this is the only mob I could find this morning. Fuck skal jeg hen? Kom med fremad. Tag mit huller. Ja, der. Det herinde, der ligger brown steaks. Der kan vi vende. Så er det næsten ligesom Minecraft, det her. Og så er vi i gang i den ene. Der er en 400-500 for år eller sådan noget. Og vi får at vide. Vi kan ikke se halvdelen af dem, fordi der er toget. Og vi ved ikke, hvor vi skal hen med dem. Kom dernede fra. Og så, ja, godt spørgsmål. Sådan. I think I'll probably come up to your level, I'm not sure. Are you a useless cunt or a fucking useless? Heading in the right direction, Aaron? Yeah. Yeah, mate, yep. Alright. You guys just stay. Familien var forhyr. Sådan. Det bliver fucking lort her med råsier. Op! Op! Nyt arbejde igen. Begyndte i onsdags på hotellet her, hvor de er i gang med at renovere. Alle lejligheder, som de har, men de tager 8 af gangen, eller sådan noget. 16 af gangen. De er færdige med 8 derovre. Og så er der 8 her.
4 heroppe. 4 nedenunder. Ja. Så det jeg hjælper med, jeg er jo houseman, så jeg smitter alt muligt vand. Jeg kalder det for pedel på et hotel, fordi det lyder rimelig godt. Jeg smider alle gardiner skal ned, der skal nogle nye op, så dem har jeg pillet ned, samlet alt sammen. Gardiner henover, så det ikke bliver beskidt, når det skal males herinde. Sammen inden for soveværelse. Og så nu her, der er jeg i gang med at sætte nye håndtag på alle skabslåger. Der bliver med alarm, der ringer. Jeg er fri nu, så det er... Der sidder så nogen her på før. Så det er det, jeg laver nu. Jeg har to malerier. Der er sat spejl her. Det var simpelthen bare super godt lige med fast. Pælde vi ned. Og malerier er kommet ned. Alt er kommet ned. Nye tv skal op. Så det er det, jeg laver nu. Så det er meget godt. Det viser jeg gadevejen er hernede. Helt normalt gadevej. En lille bus til størrelse, bil lavet størrelse. Det er svaret til en villavej i Danmark, det her. Fucking gigantisk. Altså der kan være en 4-baners trafik her. Og det er bare en helt normal villavej. Ikke engang en trafikeret villavej. Det er helt normalt. Sådan, det er ret vildt. Så er jeg simpelthen blevet poolboy her på hotellet. Det er ret sjovt. Det har det været i dag. Tømmer en ny blok lejligheder rum. En af de, det hedder bord hver rum. En af folk som de der tv-kabinetter med en kuffert, der holder på. Skal herud. Ude for enden og noget. Skifter håndtag. Alle de sølvknopper skulle være sort. Hvorfor ikke? TV og skal ind og ud og pop og alt muligt. Så det er selvfølgelig spejle skal ned fra væggene. Jeg har kun fået 7 års uheld. Og en af kollegerne har også fået 7 år ud af 22 rum, 22 spejle. Så det er meget godt. Der er 100, så det må jeg sige 7 gange 5. En idé med det er 7, 14, 21, 42, 48, 49 års uheld for det udløber, når jeg bliver pensioneret, så jeg passer på fordi. Og der er sgu lidt varmt i dag. Jeg kan godt se, at jeg sveder lidt. De kommer op fra første etage af. Så det er endnu bedre.